Der er et yndigt land. Vi står faktisk her ved store bøgetræ på Langeland, som ikke bare er et almindeligt bøgetræ, men som er selveste det bøgetræ, hvor... Hvad hedder han? Ødeslager. Adam Ødeslager. Ja, Adam. Helt tilbage i 1823 faktisk skrev vores nationalsang, den vi sidder og synger, når Danmarks fodboldlandshold spiller ind i parken. Så vi skråler alle sammen. Men det her lille ydmyge sted, og det her lille strand her på Langeland, på, det må være Øststrand, Veststrand, Veststrand, ja, det. Der står det her smukke træ, lige langt ud, tæt på de salte bølger over mod Lolland, i bæltet her, hvor de store internationale skibe, de sejler konstant frem og tilbage. Hvad synes du sagt med? Okay. Altså, vi starter med, der er et yndigt land. Der er et yndigt land. I storme brede bøge, nær salten Østerstrand. Nær salten Østerstrand. Det bugter sig, og Langeland er meget bugtet, jo ikke? Jo, det bakker det hele. Jeg kan godt forstå, at han er blevet inspireret af at være her. Nu tænker jeg, det er jo 1823, han skrev den her sang. Og den her store bøge har stået der lige siden, så både Kirkegård og H.C. Andersen har stået og dvælet her. Måske sidde ved en af de der store rødder, og det er jo... Og røde, sådan en lille drakmandpipe. Og det er jo vores nationale grundpille, det her bøgetræ. Det er der, vi kommer fra. Det er vores identitet. Det er også derfor, der kommer mange skolebørn hernede for at kigge på, hvor er det, vi kommer fra. Blandt andet herfra. Det er det, vi lavede af. Så det er et vigtigt, vigtigt træ.